Hej og velkommen ombord på Nord og Syd. Vi er et sejlende fællesskab for unge mellem 18 og 30 år, der sejler ud i verden for at leve, lære og opleve livet på en anderledes måde. Nord og Syd består af 12 både, som sejler i forskellige dele af verden. Fra tropiske atoller i Fransk Polynesien til kulturelle Asien, det farverige Caribien og hele vejen over Stillehavet. På hver båd bor en gruppe unge mennesker med erfarne skippere. Vi sejler, bor og rejser som et hold. Vi står selv for det hele, sætter sejl, laver mad, fordeler opgaver og tager ansvar for hinanden og hverdagen. Vi dykker med havets dyr, synger under stjernerne, løser konflikter og lærer både os selv og hinanden at kende. Nord og Syd er et fællesskab, hvor du bliver set og hørt. Hvor vi hjælper hinanden, løfter hinanden og deler de vilde, de smukke og de helt stille stunder. Det her er ikke bare en rejse, det er en måde at leve på. Så følg med, og måske er det dig, der står her på dækket næste gang. Velkommen til Nord og Syd.